Hej alle sammen, og velkommen til. Jeg skal lige have den med her. Det går lige 2 sekunder. Yes, sådan der. Nå, men jeg har lige lavet en film, hvor jeg lige kort viste den her luftballon. Jeg vil godt vise, hvordan man laver den. Det, man skal bruge, det er en del stykke karton. Jeg har lige lavet det her, bare så I kan se. Den her, den er 7 x 7 cm. Så bukker den på midten. Og så tager jeg en blyant her. Og så tager jeg den her. Vipper hen over, sådan der, og tegner. Så folder jeg den sammen, og så tager jeg lige en lille saks her, og så klipper jeg. Sådan der. Så når man slår den op, så ser den sådan her ud. Det man så gør, nu har jeg lavet et par stykker her. Man holder fast i den her. Så tager man noget lige. Og så limer man den bare på her. Der. Man kan så vælge at putte det på et kort, så den ligger ned sådan her. Eller du kan vælge at køre den hele vejen rundt her. Og så ligne den her, så den ser sådan her ud. Og det er jo også rigtig smart. Så der er flere muligheder at gøre det i. Kan jeg selvfølgelig også bare lægge ned på dit kort sådan her. Jeg kan lige prøve at tage. Jeg har lige sådan et lille tag her. Sådan der for eksempel. Man kan så også lave den på nogle andre måder. Uden at det behøver at være en luftballon. Vi kan også lave det som for eksempel et hjerte. Eller en kugle, eller whatsoever, hvad man nu har lyst til. Det der er i det, det er bare, at man skal lave det samme på begge sider. Så man folder her. Nu har jeg bare taget nogle tilfældige størrelser papir her. Sådan der. Så tager jeg bare lige mit washi tape her. Og kører den op her. Jeg kan godt køre den lidt længere ind, kan jeg se. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Så holder jeg den godt ned her. Og så tegner jeg hele vejen rundt om. Og det klipper jeg så af. Og så har vi så en kugle her. Den er ikke det helt rundt. Ja, jeg er vist ikke så god til det der. Den passer også lige her. Så bukker vi lige den her sammen. Sådan der. Tager vi her. Sådan der. Og jeg må nok heller lige lave en til, bare lige sådan, så vi for eksempel har en
en jeg ved, den er stor nok, den her. Det er den. Bare lige sådan, så vi har en skabelon og kan gå efter. Sådan der. Så tager man så dem her, man så har klippet ud, og limer dem fast. Man skal selvfølgelig være sikker på, at de ligger lige her. Sådan der. Og så kan man ellers bygge videre og bygge videre og bygge videre. Jeg vil også godt lige vise det på et, eller med et hjerte. Så tager vi den mindste af dem her. Sådan der. Og så tegner vi et hjerte her. Hvor ser jeg kan få noget af det. Lad os prøve. Vi klipper op her. Du kunne også sagtens bruge den her og så tegne. Men jeg har vel at gøre det på den her måde her. Ja, så har vi et fint hjerte her. Så tager vi en af de små her. Lukker op her. Sådan der. Sådan der. Så vi laver det en til. Og så klipper vi lige den her op. Sådan der. Så tager vi den her. Putter vi noget lim på. Så tager vi et andet hjerte her, og lægger på. Sådan der. Vi mæser lige lidt her. Sådan der. Så har vi også et hjerte her. Det ser jo rigtig godt ud, når der sidder rigtig mange hele vejen hen. Jeg lavede nogle til- og frakort sidste år, hvor jeg gjorde det med kugler. Kom her. Og det så rigtig, rigtig godt ud, så ja. Det var en lille kaffepause film det her. Jeg vil dem lige op her. Sådan der. Så
Så rigtig god fornøjelse. Vi ses. Hej hej.